8 folkeskoler i Odense skal gøre byen til et bedre sted at være. Odense Kommune har sammen med Kulturforvaltningen oprettet Innovationsugen Vores By, Vores Løsninger, der løber stablen den 5. september. Vi har besøgt en af skolerne, der deltager i projektet. Matematikbøger, penalhus og engelske gloser er i denne uge erstattet med pensler, sytråd og kreativitet i 8. klasse på Porupskolen i Odense. Skolen har fokus på de grønne områder i Odense, og underviser Torben Marker er spændt på at se, hvordan de unge arbejder med de virkelige problemer. De får jo det ud af det, at de laver jo et reelt produkt. Altså det er jo ikke noget, der står i lærebogen, de skal lave det her. Det er en reel problemstilling, der er. En af de elever, der forsøger at skabe noget nyt, er 14-årige Sirius fra 8. C. Hans produkt er en pantring, som skal gøre det lettere at være hjemløs i Odense. Altså ideen, det er jo et rundt skaft på en måde, der holder rundt om skraldespanden. Så man kan stille flasker og runde flasker og sådan noget. Dem kan man lige stille rundt omkring skraldespanden, så folk bare lige kan komme og tage pantflasken, hvis de vil. Han håber, at produktet vil gøre det mindre ydmygende, når de hjemløse leder efter pant i skraldespandene. Dem er der jo mange, der har brug for, i stedet for alle de der hjemløse og sådan noget, som vil have penge, skal gå ned i skraldespanden og rode efter alt muligt, så der stadigvæk plastik og sådan noget går spildt. Så det er meget nemt, at vi bare stiller dem ved siden af. Torben Marker håber på mange løsninger fra de hårdt arbejdende elever. Og så kommer de med nogle spændende og forhåbentlig brugbare løsningsforslag til fremtidens, men også nutidens udfordringer. 340 elever og 30 lærere har deltaget i Innovationsugen. De færdige produkter vil blive udstillet i magasinet i Odense den 16. september, hvor vinderen vil blive kåret.